Nå, kære medarbejdere, nu skal vi have jer sat i gang med, hvad ECO det er for noget. I skal vide lidt om, hvad ECO handler om, og hvad vores mission og vision er. ECO det er ikke bare en virksomhed, det vi går højt op i, det er, at vi vil være verdens bedste skobutik, og vi vil gerne levere høj kvalitet og perfekt pasform. Så vil vi også, vores overordnede ambition, det er at levere kvalitetsprodukterne til de kunder, der efterspørger dem. Og at vi er en stor familie med de 17.000 medarbejdere, vi har verden over. Vi har en meget særlig vision og mission. Vores vision det er, at vi vil være den bedste skobutik med den bedste detailkoncept, og samtidig sikre vores lønsomhed. Vores mission den er at udvikle et globalt førende detailkoncept, vores kultur, vision og værdier. Vi vil have den bedste shoppingoplevelse, og der vil vi bruge vores butik som medie gennem vedvarende analyse, evaluering og fremskridt, og dermed sikre et detailkoncept på den måde. Vi er bevidste om, at forskellen for at levere førsteklasses kvalitet, det er fuld kontrol over hvert ledfugl i forretningsprocessen, helt ned til den mindste detalje. Vejen fra ko til sko, det er, at vores egen designer de udvikler sig en ny model. Læderet det stammer fra vores egen garvier, og skoen den bliver produceret på vores egne fabrikker. Skoen den bliver solgt i vores butikker i hele verden, og hos partnere gennem førende globale detailhandlere. Det er en unik virksomhed, global skoindustri. Virksomhedens ejer og styreproduktionen ko til sko. Det gør os så til en unik virksomhed, globale skobutikker, virksomhedens ejer og styreproduktion for ko til sko. Vores værdier og måde at drive forretning på, det bunder i et fælles grundlag fra vores danske rødder. Vi vil være kendt for, at vores sko den følger foden design, og det skal være en virksomhed med etniske regler og dybe rødder i det danske kultur. Vores brand det skal være, at vi laver sko, og alt hvad det indebærer lige fra gravning af læderet til syning af skoene. Vi stræber konstant efter at få nye idéer, vores nye teknologi og højere standarder og bedre måder at gøre tingene på. Vores grundlægger Karl Thorsby, han ville lave en sko, som ikke skulle gås til. Den skulle passe perfekt, ligesom en hands passer en hånd. Og det er det, der kendetegner vores virksomhed i dag. Vi har nogle forskellige forretningstyper. Signatur det er en særlig eksklusiv butik, og der findes kun én af dem, og det er i Hongkong. Så har vi Flash Shop Store, det er så flagskibsbutik, som først og fremmest skal vise vores brand, og så vores indretning på det er særligt eksklusiv. Owned and Operate, det er, at vi ejer og driver selv vores egne butikker, og vi har over 327 Owned and Operate butikker i verden. Franchise, det er virksomheder, som køber vores rettigheder. Der er 19 butikker i Danmark, og så er der 675 i hele verden. Shop and Shop, det er, hvis der er en ECO-butik inde i et store magasin, så er det Shop in Shop. Shop Point er en væg eller et område i en butik, der forhandler forskellige skomærker. For eksempel Holdt Sko, de har også vores mærke. Ja, har I nogle spørgsmål? Nej. Men hvis der er noget, I senere kommer til at tænke på, så er I selvfølgelig meget velkommen til at ringe til os. Ellers skulle det hele gerne stå i jeres personalehåndbog, som I har fået udleveret. Ellers mange tak for i dag.